Kunden vil gerne have, at man kan åbne kalechen på nøglen. Jeg koder til, sådan at man kan lukke og åbne kalechen med nøglen. Nu er nøglen kodet. Her låser man bilen og kører kalechen tilbage igen, samt ruderne. Her på den her knap kan man låse bilen op og køre kalechen ned. Det er lækkert, at jeg nu kan komme hen til min BMW og så bare trykke på nøglen og så bagstand lukke kalechen op. Og så er den lækker lige åben til at køre i, uden at skal hen og trykke på knapper inde i bilen.